på i går. Ja, jeg er Kasper, og jeg er herude på Bellevue Teatret, hvor vi normalt spiller folk og røver i Kardemommebyen. Og nu går jeg op ad en mørk og mystisk trappe på teatret. Det er mørkt. Meget mørkt og stille. Så der går vi lige rundt på at se alle de gange der. Der kan man altså meget nemt fare vild. Så går vi her. Ja, man skal trykke på alt muligt. Prøv en gang at se, hvor mørkt der er. Men når man så drejer ind, så kommer man ind i paradisets have. Ja, det er herinde, de laver stort teater. Og det er her, vi hvert år til jul, så laver vi folk og røver i Kardemommeby. Og det, ja, jeg vader rundt her og ser nu. Så er der sådan en dør der. Og her. Altså, hvordan nogen kan finde rundt herude, det er altså ikke til at forstå. Og så kommer man ud. Prøv lige at se. Der kan nogen, når de skal synge, så har de sådan nogle noget, de kan synge. Det er alle tiders. Nej, der er en ny dør. Kan se dig. Der sker alt muligt spændende hele tiden. Og der er jeg selv inde i. Ja, det var så min dobbeltgænger. Han hedder også Kasper. Han ligner mig på en prik. Han er bare meget irriterende. Men nok om ham. Kan I huske, her var vi faktisk også i går. Så sådan går det hele i ring. Hele tiden. Nå, og så er vi så kommet hertil. Nu skal vi så høre om, hvad det er. Så kan I huske i går, vi hørte om politimester Bastian. Og hans sang, ja, han sang, han synger altid. Han er sådan en glad, glad dreng. Men se, vi snakkede lidt om den gamle Tobias, der bor oppe i sit høje tårn. Der kan I se. Der er tårnet, og I kan se hans lange, lange skæg, og han står med en kikkert. Han står med en kikkert, det er fordi, han skal jo se efter, hvordan vejret er. Det kan man kun gøre, når man har en lang og fin kikkert. Se, midt i Kardemommeby, der står et højt, rundt tårn. Det tilhører gamle Tobias. Han er den klogeste af alle i den lille by. Og det er nok fordi, han har så langt et skæg. Ja, gamle Tobias, han passer blandt andet på vejret, og han passer godt på vejret i Kardemommeby, og derfor så har han en lang kikkert, og med den for øjet, der sidder han og kigger ud over verden fra sit tårn. Og hvis han ser en sky komme sejlende i horisonten, så går han straks ud på sin altan derude, og så råber han ud over byen, hallo, hallo, værmelding for i eftermiddag, temmelig vemmelig regn. Og så finder folk, de finder regntøj, de finder gummistøvler, og paraplyer frem, og når regnen endelig kommer, så gør den ikke større skade. Men selv gamle Tobias, han kan ind imellem, så kan han altså godt tage fejl. For det er vanskeligt. Det er meget svært at vide alt om vind og vejr. Man kan ikke vide det hele. Hvem ved en af ham? Nej, det gør han i hvert fald ikke. Nå, en dag, så sidder han oppe i sit tårn og holdt vejret og kiggede på det. Og så fik han øje på nogle drabelige mørke skyer, som kom imod ham. Regnskyer, der kom imod ham langt borte fra. Han skyndte solet på altanen og råbte, hallo, hallo, uhyggelige, vederstykkelige pjaskregn. Sagde folk, og de styrtede hjem efter paraply og regntøj. Og de, som havde stor vask, de hængende derude, de skyndte sig at tage det ind. Og det var selvom det kun var halvtørt. Men imens de gjorde alt det, så drejede vinden, og skyerne gik baglæns, og de kom ikke til Kardemommeby alligevel. Folk, de kiggede op i himlen og sagde, nej, ja, ja. Hvor pokker bliver den regn af? Men der kom ikke en dråbe. Ikke en dråbe. Se mig, kan man nu ikke engang regne med den gamle Tobias længere? Det vridsede folk, og de var meget fornærmet. I kan se, hvordan de står op her og kigger efter regnen, som er blevet pist bort. Det blev ikke til regn den dag. Næste dag, så fik Tobias øje på nogle andre sorte skyer i det fjerne, og han kom ud imod Kardemommeby denne gang er det helt sikkert, sagde Tobias til sig selv, og han skyndte sig ud på altanen, og så råbte han, vær udsigten for i eftermiddag, sjaskende, pjaskende, pladaskring.
Men da saber Bjerg Sørensen og tante Sofie og købmand Berg og Frosilius og mange andre. Næh, Tobias, du narer os ikke en gang til. Og ingen løb hjem efter regntøj og paraply, og vasketøjet fik lov at hænge ude. Damerne gik med fine stråhatte på, og torvet, det på torvet, der stod Silius og solgte frugt og bær og grøntsager. Den eftermiddag pjaskede regnen. Nej, og de borer. Ja, kan jeg vide, om det er et boretårn? De ved det ikke. Nå, men det bliver ved. Jeg tror endda, det bliver vi så meget, så vi må høre resten om regnvejret i morgen. Farvel så længe. Vi ses igen i morgen. Jeg ved ikke, hvor Jonathan er. Måske han fortæller historien i morgen. Farvel så længe.